Squidmar har fået lavet 3 paintsæt i samarbejde med Vallejo. Det er spændende. I den her video vil jeg dykke ned i de 3 paintsæt og se, hvad de egentlig talt kan. Den her video er ikke sponsoreret af hverken Vallejo eller Squidmar, og det er min egen penge, der er blevet brugt på de her produkter, og det er min helt egen vurdering af de her paints. Det her, det er de 3 paintsæt. Essential sættet, Fantasy sættet og Dark Future sættet. Boksene i sig selv er super cool. Det her boxart, det er fedt. Jeg bliver virkelig inspireret. Da jeg så dem her første gang, tænkte jeg, det her, det bliver kun cool. Det andet fede ved de her sæt, det er også, at de farver, som der er ude på pakken, indikerer også de farver, som der er inde i sættet. Det er ret cool. Det er smart tænkt af dem, at de faktisk viser de farver, som man kan få mulighed for at bruge, når man begynder at male med de her malinger. Hver boks indeholder 12 malinger, og det er et mix mellem Vallejos Game Color og deres Model Color. Derudover så er der inks og metalmalinger med. Det er lidt fedt. I den essentielle pakke, der får du de brune farver og hudtonerne. Der er nogle rigtig fede muligheder for at lave nogle rigtig cool hudfarver. Og læderet, det fejler altså heller ikke noget. I Fantasy-pakken, der kommer de grønne farver, de røde farver og de orange farver med. Så hvis du er i gang med at lave en super cool ork her, så er den her pakke lige noget for dig. Hvis du skal udfordre dig selv, så er det altså det Dark Future set, du skal i gang med. Det er altså her, hvor der kommer non-metallic paints. Og så er det altså de lilla og de blå farver. Så alt i alt i de her 3 pakker, der får du altså de her farver med. Ja, og så ikke mere elevatortid. De farvetoner, der er med, er sådan set ganske fine. Der er lidt af det hele. Der er stort set alle de farvekolder, som du kunne ønske dig. Der er ikke alle farver med i det her sæt. Men hvis du er mod på det, så kan du blande dine egne farver ud efter dem, der er i. Det er faktisk også lavet sådan, at du kan gøre det. Vallejos maling er hverken for tyk eller for tynd. Den er faktisk lavet sådan, så at den burde komme direkte på figuren, uden du skal gøre så meget andet. Jeg plejer at bruge en pensel, som der er fugtig, når jeg begynder at bruge den, så flyder malingen altså bedre ud. Det er et ret godt trick, og det gør altså, at de her malinger fungerer sindssygt godt. I hvert fald i forhold til, når man kigger på Army Painter, som der er på den tykke side, de skal virkelig fortyndes, men de fungerer altså lige så godt. Så er Vallejos malinger egentlig taget deroppe af? Det vil jeg sige, de er, men det handler jo om, hvad for en maling du synes, der er den gode at bruge, og ikke hvad jeg synes. Skriv ned i kommentaren, hvad for malinger du bruger. Det kunne være, at der var noget spændende, som vi andre ikke rigtig kendte, så del det lige med os andre, det er lidt fedt. I hver sæt, der følger der altså også en figur med. Det er nogen, som Squidmar har fået lavet, og de er faktisk ret fede. Der er nogle super fede detaljer i, og jeg glæder mig virkelig meget til, at jeg skal få malet dem. Det kunne være, at de kommer herop på kanalen. Men er de her paintsæt så egentlig taget pengene værd? Jeg synes faktisk, de kommer rigtig langt i mål med det her. På siden af den her æske, der kan du QR-scanne ind til en hjemmeside, hvor de har lavet en masse guide med video. De er super nemme at følge, og man kan lære rigtig meget fra dem. Så der er altså både til den nye, men der er altså også til den øde. Man kan jo stjæle det, man har lyst til for de her pakker, men gå nu ind og brug det i jeres egen måde at male på, og blive inspireret i stedet for bare at kopiere det. Det er jo lidt det farlige ved det her. Det eneste dårlige, jeg kan sige, det er måske prisen. Prisen er lidt deroppe af, så er det ikke sikkert, det er alle, der kan være med. Men hvis du nu bare vælger en af pakkerne, så vil jeg anbefale, at du kører Essential pakken. Det er også, hvad de selv anbefaler, og har altså rigeligt med farver til at komme i gang med. Hvis du ikke gider at bruge tid på det her malersæt, men er en lille smule nysgerrig på nogle af de her farvevalg, de har brugt, jamen så find nogle af farverne nede i din lokale gamebutik og prøv det ud. Deres guide er jo stadig gratis. Psst. Husk lige at gå ned og like og subscribe, så er det altså lidt sjovt at lave de her videoer. På bund og grund, så skal man jo se det her som et læringsværktøj. Igen, tag det man har brug for, prop ind i dit eget. Det er altså det key, fordi det er dig, der bestemmer, hvordan dine figurer skal se ud. Hvis du synes, den her video den har været spændende, så håber jeg, vi ses i den næste, fordi den bliver lige så spændende. Vi ses derude. Og hvis du skal udfordre dig selv, så skal du altså i gang med den her pakke. Det er altså The Dark Future shit, og det udtaler jeg rigtig dårligt. Shit. Og hvis du er på den modige side, så skal du have The Dark Future. Jeg kan ikke sige future. Future.